Åh, en fin optagelse af en fårekylling. Var det en af de her? 100vis af fårekyllinger sammen kan give en dejlig beroligende lyd. Men én fårekylling i et stille hus kan drive en til vanvid. Er der en inde hos os? Jo, den vil sikkert gerne ud og hjem til sig selv. Her, fang den og slip den fri herude. Og her er et tip, Peter. Lys tiltrækker fårekyllinger. Nu da mysteriet var opklaret, og Peter vidste, hvad han ledte efter, ville det her blive en smal sag. Peter var allerede klogere end en fårekylling, og han vidste også, hvordan han blev hurtigere. Og så hørte han en ny mystisk lyd. Og så lukkede Peter fårekyllingen ud, så den glad kunne hoppe hjem til sit fårekyllinghjem. Fik du fårekyllingen ud? Godt klaret. Jeg er sikker på, at den er rigtig glad nu. Okay, den fårekylling har vist efterladt os lidt oprydning, hva' Peter? Sådan. Sengetid, Peter. Er du sikker på, at du fik den ud af huset? Ved du hvad, Peter? Hvis vi ikke fanger den fårekylling, så ryger vores nattesøvn. Jeg har det! Manden med den gule hat havde ikke fårekyllingen. Men han havde en løsning på problemet.